Hej og velkommen til den her del 2 af introduktionen til brug af Figma. Som jeg nævnte i del 1, så skulle del 2 dreje sig om de her components, der er i Figma, men også om med hvordan at man bruger components i et flow, og hvordan man bruger den generelt set til at lave et webdesign. Det sidste, vi snakkede om i del 1, var det her med de styles, vi har herovre i Properties-panelet, hvor vi sidste gang lavede en primær grøn og lavede et par text styles. Der tænker jeg, at hvis vi lige starter med at ændre den grønne her, kalder den primær blå, og kører en lidt mere rolig blå farve som vores hovedfarve her. Måske er den faktisk en tand i det mørke. Det er det, man hurtigt kommer til i Figma. Det er at sidde og finjustere på det hele. Men nu har vi de her styles herovre. Det var dem, hvor hvis man satte den værdi til en rektangel eller til noget tekst, så hvis nu du justerede det på et senere tidspunkt, at så vil det så blive ændret de steder, hvor at de bliver associeret med den farve eller med den tekst. Men hvad nu hvis, at der var en måde, hvorpå at vi kunne lave små delelementer og kopiere dem, sådan så at for eksempel en knap, at vi kunne tage og genbruge den ud for en bestemt style. Det er lige netop det, vi kan med components. Og det vil jeg nu tage så vise for jer med, hvordan vi gør det. Hvis vi lige prøver at starte med at gå over i det her designsystem, så kan vi starte med at lave en menuknap. For jeg tænker, en menuknap, det kommer vi nok ikke udenom, og så skal have på en hjemmeside. Så lad os bare lave en lille cirkulær knap. Jeg skal også lige tænke ved størrelsen her, det skal nok ikke være alverden. Måske skal vi bare sige, at den skal være 50 x 50. Sådan der. Og så til farve, der kan vi måske tage og sige, at den skal være hvid. Have en lille shadow på, for at vise, at den har noget dybde og noget klikbarhed. Og så gik vi jo herned i Actions og Plugins for at finde Iconify. Og så her, der kan vi simpelthen bare søge menu. Og så kommer der simpelthen så mange bud her. Vi tager de velkendte 3 striber for at lave en lille burgermenu. Zoomer lidt ind her. Og så prøver vi at se, hvordan vi kan få det til at passe. Det skal måske lige være lidt større. Jeg siger 35. Sådan noget der. Det er måske ikke helt ved siden af. Så tog vi jo lige her de her elementer og grupper dem sammen. Ellipsen der kalder vi baggrund. Så det der, det er selve ikonet. Den her, den kalder vi menuknap. Sådan som det er lige nu, så har vi sådan set bare lavet en gruppe, hvor at der er en baggrund og et ikon. Det er der intet hokus pokus ved. Der hvor magien sker, så at sige, det er ved at lave det til en component, hvor at herom i Property-panelet kan I se, der er en knap, der hedder Create Component. Jeg vil gerne have, at I lægger mærke til, at størrelsen her nedenunder og boksen, der er rundt om, lige så snart jeg klikker på den, så ændrer det sig fra blå til lilla. Ligeledes, hvis jeg lige går Command Z, I kan også se herover, at den har den stiplede linjekasse for at vise det en gruppe. Men lige så snart jeg klikker på det ikon der, så kommer det ikon herover. De 4 ruder sådan i en rudeform. Det er det, der viser, at det er en component. Så nu er det blevet en component, men ikke nok med, at det er en component. Det her, det er faktisk en main component, når det ser ud som den her. Der findes 2 forskellige
typer components. Der er main components, og så er der instances. Og instances er sådan lidt ligesom at så sige, det er en kopi af en template, af en form, af en design. De her components, det kan laves af alt. Det kan laves af tekst, hvis nu der er et logo, man ønsker at lave til en component. Det kan være af knapper, som det her eksempel er. Eller components, det kan simpelthen være hele sektioner, hvis man ønsker det. Hvis I husker fra sidst, fra del 1 af, så her inde under assets, nu var den allerede gået ind der. Her inde i assets ude i roden der, så all libraries, så havde vi jo vores UI-kits, som vi har downloadet der. Herinde, der er der jo alle de her elementer herinde. Det er sådan set også components. Det er bare nogen, der er offentligt tilgængelige, og nogen, som vi har downloadet, fordi dem kan vi godt lide at snasse lidt af. Men herom, der står der created in this file one component. Og der er vores menuknap. Så sådan som det er nu, så er det her en main component, der er inde i vores design system page, hvor vi kan se, det er ligesom en del af det, vi har arbejdet med. Hvis jeg nu ønskede, og så skulle have en mere der med, så kan jeg simpelthen drag and drop der, og så får jeg en mere her. Hvis vi går tilbage i file, så vil vi kunne se, der er 2 nu. Men den ene er en main component, og den der er en instance. Se, til component og instance. Så det vil sige, at den der er her, det er sådan set bare en kopi af den her. Hvad betyder det så? Det betyder, at hvis jeg beslutter mig for, nu tager jeg main component her, og beslutter mig egentlig for, at det der ikon, vil det egentlig ikke være fedt, hvis nu, at det blev sat til, at det var vores primære blå. Så blev instancen også automatisk det. Det er det betyder, at noget af det er en main component. Så det vil sige, at alt hvad der sker i main component, påvirker automatisk alle de instances, der har. Det kan være rigtig gavnligt, hvis når man har rigtig, rigtig mange af en given component, eller en given ting i et designsystem. Fordi så i stedet for, at du skal ind og enkeltvis ændre hver, så kan du ligesom tænke over, hvor mange skal jeg egentlig have af den her ting. Og så hurtigt lave ændringer på den måde. Det kan også bare være mindre justeringer. Nu er det en stor farveændring her, men hvad er det nu? Det er selve fillen på en... Der er 4 ting, som man kan ændre. Det er fill, og det er stroke, og det er effects, og så er det size, man kan ændre på. Der er visse ting, man kan ændre på, visse ting, man ikke kan ændre på. Når man har lavet en instance, for eksempel den her. Hvis nu, at vi kunne godt tænke os den her, det er simpelthen en kopi af den her. Men instancen, den her nede, den kunne vi altså godt tænke os, at den fik en stroke. Så tilføjer vi en stroke her til. Nu er det lidt en forkert her. Så vi tager lige at gå ind i her, fordi det skal kun være på baggrunden, at stroken skal være. Sådan der. Så kan I se her. Jamen hvorfor skete det ikke her? Det er fordi, det går ikke bagud. Så igen, når der er noget, der bliver ændret på main componenten, så går det videre til alle instances. Men laver du en ændring på en instance, så går det ikke derop. Så går det ikke den anden vej tilbage igen. I kan også se her, hvis jeg har klikket på instances, så står der også heroppe from this file, hvor jeg simpelthen kan klikke for at finde, hvor er main component hen. Det er derfor, det også blandt andet er en god idé at have en side, der er et designsystem, fordi så kan man have componentsen der. Det kan godt ske, at du kan finde dem herinde i dit component-bibliotek herinde, men den skal stadigvæk være et eller andet sted på et canvas et eller andet sted. Så i stedet for at have det inde i et designsystem, og du kommer til at bytte rundt på, hvad der er en instance og hvad der er en component, det kan skabe en masse rod lige pludselig, fordi som I kan se, der er rimelig meget forskel på, om det er den ene eller den anden vej, man går. Men det her, det er derfor, det er en god idé at have et designsystem, fordi så alle main components er derinde, og hvis du ønsker at ændre noget, så kan man finde en instance, og så bare klikke på den knap der, så kommer man frem til, hvor den er. Hvis jeg nu tager og så siger, at den her instance, den ønsker jeg egentlig, at den skal ikke have noget
med main component at gøre længere. Så kan jeg gøre det ved at gå herop og klikke på dem her, og så sige detach instance. På samme måde som vi så i del 1, at man kunne detach style med både tekst og farve. Så her, hvis jeg detacher den, så kobler jeg simpelthen instancen her fra min main component. I skal bare vide, at når man detacher en instance, så kan du ikke reattach den igen. Du kan ikke gå tilbage og så sige, nu skal den her blive koblet sammen med main component igen. Det kan du ikke. Men det du kan gøre, det er så at sige, jeg fortrød egentlig de ændringer, jeg har lavet hernede. Lad os tage så sige, vi går helt amok, og så siger, det her ikon her, lad os lige prøve at lave det rødt, men også det der ikon der også, at vi også på den vil lave noget effekt og sådan, eller hvad nu hvis vi vil lave stroke på selve ikonet? Skulle der gerne være noget. Ja, det er så på boksen der rundt om. Sådan der. Sådan. Nu kan I se, nu har jeg lavet drop shadows på selve ikonet også indeni. Jeg er gået helt amok med den. Men jeg beslutter mig for, der hvor den er inde i det her designsystem, jeg er nu, der kunne jeg egentlig godt tænke mig, og så få den til at ligne den originale main component. Det kan jeg godt. Ved at klikke på den, og så går jeg herom, og så sige reset instance. Så kan I se, lige snart jeg klikker der, så bliver den ligesom den originale opskrift var på den her knap. Og det er sådan, I skal se components. Det er egentlig opskrifter på, hvordan at man laver noget. Så tænk over, at når I laver et design af noget, skal jeg bruge det her igen? Og hvis jeg skal bruge det igen, så er det rigtig smart at lave components. Fordi så er det en opskrift på noget, og så tager I bare den opskrift frem, hver gang I skal bruge det inde i jeres bibliotek herinde. Ja. I skal dog vide, at jeg kan slette en main component. Hvis jeg sletter den nu, her, så bliver den også slettet inden for biblioteket. Det kan vi lige prøve at teste. Her, så sletter jeg den, og så forsvandt den herinde. Men instansen fjernes ikke. Den er godt nok her, sådan så. Ja, så jeg kunne også da så sige detach. Sådan så nu er der ikke nogen component, og der er egentlig ikke nogen instance. Nu er det her bare en trivial knap. Nu kan jeg så gøre den her til en component igen, hvis jeg vil det. Men det er sådan, at components egentlig fungerer. Ja. Og som I kan se, det er sådan lidt hen i retning af det samme som vores styles. Sådan så at styles, det kan være sådan nogle generelle markører for, hvordan stilen skal være i et UI. Hvor components ligesom er visse dele, man gerne vil drag and drop, når man skal forsøge at lave et nyt interface. Hvis vi nu skulle lave et eksempel for at vise, hvordan at det her det kan komme in handy for os, hvordan det her det kan blive brugbart for os, så lad os tage så sige, nu har vi herinde, så tager vi lige og laver, bare lige for nemhedens skyld, jeg prøver lige at ændre baggrunden her på den her, så det bliver lidt lettere at læse. Så tager vi lige at gøre. Det er bare selve framet her inde i vores designsystem, det er lige gjort grå, så det er lidt lettere. Fordi så tænker jeg, lad os lave et tekstfelt, hvor vi skriver Shoe Mania. Og det siger den automatisk, foreslår den, at det er H1, det er vores font, der er der. Det kan vi godt tage at sige. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det blev sort. Det blev hvidt. Nu skal jeg lige markere den. Sådan der. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig lige sådan få fjernet noget af det padding, fordi størrelsen er egentlig fin. Men det her det er jo så med, hvor meget rammen fylder rundt om. Så tager vi at gøre lidt mere tight, sådan så at det fylder det fylder. Og så lige finder et ikon. Lad os prøve at se, om vi kan finde en fin sko. Lad os tage den her nu. Sådan der. Og så den her. Den kunne vi godt tænke os, at den
Sådan noget der. Og så kunne vi også godt tænke os at gøre den sådan der. Det her, det er bare lynhurtigt, quick and dirty, at vi lige laver et Shoemania logo. Og den tager vi og laver til en component. Sådan der. Så hvis vi skal bruge det til noget, så kan vi gå herind, og så tage os og sige, lige nu, der har vi et desktop. Men vi kunne sådan set godt lige tage og lave også her en telefon. Lad os tage en iPhone 16 herovre. Så kan I se, der er en desktop, og der er en iPhone herovre. Hvis nu vi skulle lave lidt brug af vores komponenter, så tager jeg lige og starter med at lave en rektangel her, for at lave en hovedmenu. Sådan noget der. Det er lidt en høj menu, men vi skal jo lige tage højde for den der Dynamic Island. Baggrunden her kunne vi godt tænke os, at den skulle blive vores style, primært blå. Og så går vi lige ind under vores assets. Og så kunne vi godt tænke os at have en menuknap. Den fandt vi der. Den centrerer vi lige lidt herude i siden. Og så kunne vi godt tænke os et firma-logo. Sådan der. Så bare, hvis vi lige skulle lave lidt ekstra effekter, så kan vi lige tage og gøre sådan der, sådan så det virker lidt mere som om, at topbaren her, den hover lidt. Sådan som det er nu, så har vi en top på vores hjemmeside her. Navngiver jeg lige baggrund der til topbar og background, og så som jeg snakker om i sidste video, så det der med at gruppere, laver jeg bare lige en gruppe her, der hedder topbar, hvor I kan se, at vi har 2 instances af henholdsvis menuknappen og af vores Shoemania logo. Og så en baggrund. Alt sammen super fint. Men hvis vi nu skulle lave en Shoemania side her, hvor det er, at vi laver sådan så, at man kan klikke på forskellige sko, man kan være interesseret i at købe, så skal vi jo lave nogle cards. Og sådan bare lige for at så finde ud af med, hvordan det passer med størrelsen, så lad os bare prøve at lige lave det. Nu ved jeg godt, at jeg laver det her inde i prototypen, men vi kan altid hurtigt lige flække det frem og tilbage, hvis det er. Og så siger vi sådan noget der, for at få lidt længde på. Vi giver den lige lidt rundinger i hjørnerne. Vi giver den lige lidt effekt for, at den svæver lidt på siden. Og ja, det her det er jo bare et rektangel. Men jeg tænker egentlig, jeg kunne godt tænke mig at så have den sådan delt lidt op. Så jeg tager faktisk bare lige og laver en mere herhen ovenpå. Jeg kan godt lige have det passer til sådan til 110. Og så kan vi sige 95. Det kan vi godt. Men nu var den her jo, hvis jeg lige tager fjerner den, kan I se. Der er det der med rundingerne. Men hvis jeg nu vil have en skarp linje nede i bunden, med en rundinger oppe i toppen, det kan jeg også godt. Så klikker jeg bare på den herovre, og så siger jeg 12 og 12. Og så ligger den her sådan set ovenpå. Der er en rektangel med rundet kanter i toppen, og skarpe i bunden. Og så er der den store bagved, rektangel 4. Den kalder vi card background. Og den kalder vi card billede. Fordi det vi så gør her, vi snakker ikke lige om det i første video. Men når vi kigger her på fill, og så vælger her, så har vi faktisk flere valgmuligheder. Vi har selvfølgelig, at vi kan vælge en fast farve, hvis vi vil det. Og hvis vi vil lave den med en opacity, sådan så man kan se igennem, kan man også det.
Man kan også lave gradients, og vælge, at den farve herover, den skal være i det blå, og den farve herover skal måske være i det grønne, mintfarve. Der er masser af muligheder. Og så kan man så justere dem her, hvis når man vil have gradient til at køre på den ene eller den anden måde. Og der kan man jo så også gå helt amok og så sige, at det her, det skal være 50% gennemsigtigere, og så lave et nyt lag ovenpå, som så er noget andet. Det er der uanede muligheder for. Men udover linjer, så er der også radial, angular, hvor det roterer rundt, og diamond. Det, som jeg er interesseret i at kigge på, det er her, den her. Det hedder image. Og hvis jeg så lige finder et billede her, så kan jeg simpelthen lige smide en sko ind her. Den kommer der. Gør vi den lige 100% igen. Sådan der. Så kan I simpelthen se, så kommer der et billede af en sko ind her. Det er også alt sammen meget fint. Men vi tager lige og grupperer dem her sammen. Igen for at holde vores orden. Sådan der. Men måske skulle vi også lige tage og så komme med et navn på den. Så kan vi lige tage og så sige 80 og 20. Sådan der. Det var den store H1 her. Den tager vi lige og detacher. Tager vi lige og går lidt ned i størrelse. Lad os sige 16. Så skriver vi bare Nike. Super. Og vi centrerer. Sådan noget der. Nu bliver den lige oprettet her udenfor. Sådan der, så kommer den ind i gruppen, så det hele det hænger sammen igen. Ja, det begynder lige stille og ligne kart. Måske skulle vi endda tage og rykke den der ind under. Det kunne vi godt. Det begynder at ligne kart. Men måske kunne vi godt tænke os, at der var en eller anden ting. En knap hernede i bunden. Så har vi lige og vælger her. Måske skal vi gøre den vores primære blå. Og gøre den der 80 og 20. Og her tager vi bare generelt set sådan noget der. Og rykker dem her igen ind under. Sådan. Sådan der. Det er vist meget godt. Så har vi sådan set egentlig et færdigt design her, som vi ønsker at gå med. Men nu havde jeg jo lavet den her inde i vores prototype page. Men jeg kan Command C, gå ind i design, sådan der. Så er den kopieret herind. Så kan jeg sådan set bare slette den derinde. Og så tager jeg herinde og laver den til et component. Her. Sådan. Så hvis vi går tilbage til vores design og går ind i vores komponentbibliotek, kan vi se, at vi har fået et kart nu. Så trækker vi simpelthen et kart ind her. Og lad os da så sige, ligesom i del 1, når vi skulle kopiere noget, så er der også igen sådan en smart genvejstest med at trykke Option eller Kontrol og klikke på den.
Så nu kopierer jeg sådan set en instance. Og hvis jeg klikker på en, holder shift inde, klikker på en anden, så kommer der sådan en lille streg her imellem. Det er sådan, hvor man kan justere spacing. Der kan jeg så holde shift inde, sådan så det bliver lige tal i stedet for. Så bare tage og sætte den til 10. Sådan der. Så tager vi lige en mere. Sådan. Kan vi lige centrere. Og det er alt sammen super fint. Kan vi måske igen lige tage og gruppere, og så sige række 1. Til række 1, så skal vi måske lige lave en lille overskrift, hvor vi skriver Nike-sko. Det ser måske bedre ud, at det er lidt derovre. Sådan der. Ja. Det putter vi også ind under række 1. Så igen, så her, fordi at vi har hele den her nu, der er en række, så kan jeg Command-T, Command-V, så kommer der en række 2. Og den hjælper mig med, at afstanden fra række 1 og op til topbaren er afstanden mellem række 1 og række 2. At det kan være det samme for at holde lidt consistency også, så hjælper den mig også med det. Så kan vi så tage os og sige, at det her, det skulle blive til Adidas sko. Og så kunne vi ændre de næste hernede. Men I kan godt se, hvordan at man hurtigt ender med at så hoppe frem og tilbage imellem, hvordan skal jeg lige gøre her? Hvordan bruger jeg tiden mest fornuftigt? Og hvis I forestiller jer et stort system her, hvor det er, at man har rigtig mange cards, og rigtig mange gentagelser, så kan det lige pludselig være en stor fordel at have components. Hernede, der vil jeg jo så kunne ændre i dem her, og så skrive Adidas. Allerede der, så laver jeg nogle gentagelser. Og hvis jeg går ind og så siger, at det billede herovre, det kunne vi egentlig godt tænke os, at det blev en Adidas sko. Sådan der. Så kan jeg sådan set tage og så sige, at så kopierer den sådan set bare den der. Ja, det er nok hurtigere for mig at gøre sådan her. Sådan der. Yes. Så der kan I se, med det jeg lige gjorde der tænker jeg over, hvad er det hurtigste at gøre? Skal jeg lægge noget andet ind ovenpå? Skal jeg ændre det her? Skulle jeg måske lave en ny component, der hedder en Adidas sko, så der både er en component for Nike sko og en for Adidas sko. Men nu er det her jo sådan en række med kun med Adidas sko og en række kun med Nike sko, men det kunne lige så godt være, at man skulle have dem individuelle, og componenten sådan set bare var formen, og hvordan det lige så ud med teksten. Men det kan man dykke meget mere ned i, og nørde på meget højere plan, end hvad det er lige her. Ja, skal jeg lige se. Ja. Men som I kan se, så har vi fået lavet et lille hurtigt design her. Og på knappen heroppe, der kan man sige share, hvor der er, at man kan dele, invitere andre til at så blive en del af den her fil, så er andre, der kommer til at så arbejde sammen med en, eller andre, der kan blive testet i systemet, sådan som det ser ud. Men jeg tænker egentlig nu, at runde af, fordi så vil jeg i den sidste del tage og så dykke mere ned i, hvordan at vi kan gøre det her interaktivt. Sådan som det er lige nu, så har vi jo bare et design til den her iPhone 16 størrelse.
Øhm, men hvis nu at vi ønsker at så skulle lave flere ud af en side her, og så at man skulle kunne scrolle både op og ned, men sideværts også, det kan man også. Men det dykker vi mere ned i den tredje og sidste del. Så jeg vil sige tak for nu, og vi ses.